Hej, jeg hedder Eva. Hej, jeg hedder Susie. Vi er så ikke underlige, vi tager bare have det sjovt for Ja, andre. nemlig. Se denne badebold. Det skulle vist forestille verden på en eller anden underlig måde. Men den er lidt femkantet. Eller sekskantet, det ved jeg ikke. Hvor vil det være blødest at bo hen? Så jeg vil gerne bo herover ved USA eller sådan noget. Ja, det kunne være fedt. Men det vil også være fedt at bo i Kina. Kina. Kina der. De gules land. Jeg vil lige se, hvor jeg vil bo. I Nordsjælland. Og jeg bor i Australien. Og det gør jeg også godt. Der. Jeg skal lige finde... Jeg kan ikke finde dit webcam. Det vil også være fedt at bo i Mexico. Ja. Eller Hawaii, hvis jeg kan finde Hawaii. Hawaii. Og... Wee! Okay, Eva. Okay, hvad har du? Ja, et atlas. Oh yeah. Vi skal finde Danmark-kortet. Jeg ved det. Den er her. Den er ved noget af 80'erne. Australien. Yay, det fede sted at bo. Asien og Kina. Ja, du skal lige... Vi skal her med. Igen. En fisk. Jeg vil have mit svæbkvarter. En kudjeklud. Ej, det var på. Du skal så først på, så jeg, hvor det her næste. Ja. Er det klart? Hvor er det verden? Verden! The world. Jeg kan ikke... Sådan! Danmark er her. Danmark! Og vi bor lige... Vi skal lige finde det. Lige et sted der. Nej, heller på det her. Vi bor omkring der. Der! Og jeg skal gå på efterskole. Jeg skal gå på efterskole omkring her. Jeg skal gå på efterskole omkring her i det her område. Okay. Og så er jeg bare sådan nørd, at læser illustreret videnskab. Vel. Okay. Din Hallo. Justin Bieber er bare for klam, ikke også, Eva? Ej, helt ærligt, han er sgu da lækker. Han er mega ulækker. Han er mega grim. Eva, de gider ikke se billeder af klamme Justin Det er ikke et billede, det er Bieber. Ja, hvad så? Jeg skal rive det over, for når jeg det ikke, gør det ikke. Så må du nok hellere hænge det op igen. Okay. Jeg skal sove på et værelse med en væg med næsten en af Justin Bieber plakater. Jeg hader Justin Bieber. Han er bare klam og grim. Den er bare lækker. Okay, hold lige med mig i det her. Man kan altså ikke være forelsket i en, der er 18, når man selv er 13, 14. Se verden i miniformat. Danmark. Nå. Det er lidt sløret. Nå, men ja. Yeah. Var det ikke bare det, vi havde, Eva? Jo. Au.